Goddag, kære cheftutor. Det er mig, Vincent. Klokken er nu 18:34. Det er tirsdag den 7. november. Jeg havde gået i 7 måneder, give or take. Jeg glæder mig til et nyt forløb. Men jeg kan simpelthen ikke... jeg har simpelthen ikke noget at skrive og lave en ny sang. Så jeg har ikke noget at tage i studiet, jeg har ikke noget at skyde musikvideo. Så i stedet for så vil jeg fremføre min yndlingssang. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Den hedder, det er sangen Blæst med bandet Juice. Jeg har simpelthen ikke nået noget. Så her goes nothing. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. You get your goddamn ugly ass on. Efter Morgens Hvidegard Hansen Jensens Hanses roman kommer nu en historie om venskab mellem en lille ring og en gammel mand. Vi skal have den bedste sommer i hele vores liv. Godt hej, så er far tilbage. Vi er i 3. akt, og jeg kan stadig ikke tage. Jeg er berømt, berygtet, elsket, frygtet. Hvis nogen sætter Barbie på, sluk det. For jeg er en Oppenheimer bro, for dit flow til at koge. Fuck fysikkens lov. Tutor rap, hakkenat, jeg har gjort det hele før. Men politiet banker på min dør. Tutorland er i gæld. Hvem kender jeg, der kan hjælpe? Jeg tror jeg må ringe til Kurt. Kurt, hvad fuck gør I? Helt konkret, I har et kæmpe problem. Det må I bare finde ud af. Det er jeres opgave. Og så er jeg til rådighed. Klart. Hej. T-U-R. T-U-T-U-R. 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 Smid dine hænder i vejret. T-U-T-U-R. Hvis du har dit liv kært. T-U-T-U-R. Smid dine hænder i vejret. T-U-T-U-R. Vingegaard vandt turen. What's next? Vi indtager Skåne, så Sverige bliver dansk. For jeg skal bruge penge i en fart. Klart. For at sige velkommen til de nye russere. Jeg kunne sige det med blomster. Eller et vikinggrovbrød fra Kobær. vi gælder over 1 million. Kreditkort for lægernes bank og pension. Fuck stor bededag, nu er det stor fede dag. Velkommen til McDonald's, skal jeg tage imod din bestilling? Ej, jeg prøver sgu lige at ringe til Kurt igen. Hej Kurt, det er bare fordi at... Klart. Hej. T-U-T-U-R. T-U-T-U-R. Klart. T-U-T-U-R. T-U-T-U-R. Hej. T-U-T-U-R. Smid dine hænder i vejret. T-U-T-U-R. Hvis du har dit liv kært. T-U-T-U-R. Smid dine hænder i vejret. T-U-T-U-R. Hej og velkommen til Vince. Det er chef-tutor-komiteen. Vi har kigget lidt på din ansøgning. Det ser sgu ikke helt godt ud. Vi har fundet lidt snavs på dig. Kan det passe, at du lånte din kammerat 5.000 kroner? Jo, den er god nok. Ja, er det så også rigtigt, at han brugte det hele på crystal meth og døde af en overdosis? Vil man kunne sige, at det var din skyld? Nej, det vil jeg da ikke sige, men man kunne sige. Okay, men altså, vi har også fået at vide, at du har doneret 10 liter drikkevand til en afrikansk landsby. Er det rigtigt? Ja, det er en dårlig ting. Nej, altså ikke bortset fra, at lille var sammendragt det hele og døde af en overdøring, og resten af hans familie så ikke fik noget at drikke. Det kan ikke være min skyld. Jo, altså det mener vi så, at det er. Og så lige en sidste ting. Altså, da I droppede, hvad du siger, tutor, hvad er det? Det er et jeg siger tutor. Så det er så ringe. Altså, du skal lave en ordentlig Don Kato, han kan lave drops. Det der, det er for svagt. Now I am become Tudor, destroyer of BS. Den skal have mere gas, folk de står og hænger derude. Kom nu i gang for helvede! Det eneste, jeg er bange for, det er nok frygten selv.